Hvad så YouTube? Hvad så YouTube? Velkommen. What happened weed? Ja, Den gæt. så vi har lige været og købt popcorn og noget weed. Weed? Altså ikke hash, det er sådan noget tyggegummi. Med, Med, det er faktisk mint, men det ligner et weedblad så. Ja. Okay, lad os starte. Weed every day. Nej, ja. Vi spiller daytime mode. Ja. Episode 2, den her gang tager vi den her vej. Ja. For i sidste gang, der blev vi vendt om. Hvilket I kan se i vores forrige episode, 2 sekunder. Og så med hans arm. Gå ind i huset først. Okay? Ja. Så bliver det ikke boldet derinde. Jo, jeg gør alligevel. Okay. Fordi at han kan alligevel komme derhen. Fordi du er der jo inde. Og han er jo hele tiden bagved dig. Så teleporter han bare væk, når du kigger jo. Og så lige nu er han bagved mig. Og nu teleporter han væk. Du vil føle som man kunne gå i F-mode. Ligesom Minecraft F5 mode. Vi tager dem altså bare som de kommer. Ja. Can't run. I can hear the drums. Are you sure about that? Ja. Den sidste side man får, der står der can't run. Det var godt, det er en glitch, godt. Hvis man tager den som den... Der hvor han begynder at løbe, også. Hvis man tager den seddel som can run, så kan han ikke løbe i spillet. Det man. Så kan han ikke løbe i spillet. Og daytime mode, det er altså en sværere mode. Men det er nemmere at finde sedlerne. Jeg kan ikke se den. Nej, det gør vi nu lige om lidt, for så står han bag ved mig. Det gør han nu. Ja. Han er en badass. Hvilken vej kom vi fra? Der. Hvilken vej kom vi fra, så finder man den vej til der. Sådan. Nej, der. Igen, han teleporter. Han spawner bare lige foran mig. Når han spawner der. Det er næsten midten af mappen. Midten. Jeg synes, er det... Kig over på ham igen. Jeg synes, Anders, du sagde, det er midten med mappet. Det er midten af mappen. Sagde det? Ja. Jeg sagde, det er midten af mappen. Mener du, det er midten af mappet? Det er midten af mappen. Er du sikker på, at det ikke er midten? Ja. Okay. Der er bug i stolen. Dør der. Det dør så meget der. Du er så død. Du er så død. Høj. Høj. Han er bag ved mig. Fuck, det er lidt creepy stadigvæk. Det hedder man med skidse der. Høj. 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 Så kunne han fed måde ringe mig. Høj. Oh my god. Sådan er sgu da på stolen. Var den bare. Det var den sgu da. Det har jeg aldrig prøvet før. Okay, nu er jeg fucked. Surprise. Skynd dig. Pas faktisk meget. Jeg har aldrig nogensinde prøvet steden. Jeg har aldrig nogensinde prøvet, hvor sæden ligger på stolen. Kan du der, hvor vi så hans fødder? Ja, han har klipklapper på. Faktisk overraskende nemt nu. Ja, hjælp. Det må du hellere. Okay, vores rekord er 6 sedler. Min er 8. Episode 2, eller episode 1, altså vores serie til sammen. Vi er pige den engang. Det har vi altid været. Han har kidnappet 9 børn, og 8 af dem har han slået ihjel. Ja. Okay, nu skulle sæden gerne hænge her på siden, eller inde under stenen. Altså ja. Det er noget, kan bolle dig for ud. Ja.
Fuck, hvad det for en død, du ved på pistolen? Det er nu, han vender mig om, hvis jeg får langsomt. Hvilket vi opdagede før. Ja, hvor han lavede... Ja, han lavede spaghetti arm. Spaghetti arm. Everybody do the spaghetti arm. Everybody do that for. Okay, det er der stilen. Der er sæden. Hvor mange er vi oppe på? 5? 5. Og vi går den forkerte vej, hvis vi skal have et sæden. Det sidste sæden. Jeg ved, hvor de sidste 2 er, Anders. Gør du? Ja. Inden vi rørede de der mure der. Ja. Og det er det? Ja. Nu må du bare dø. Det var her, hvor slatten arm vendte os. Spaghetti arm. Wee. Everybody do that så. Det er sådan noget, at vi ikke har nogen domløb. Det er sjovt. Men jeg kan bedre lide daytime moden. Hvor er han? Jeg kan ikke engang se ham. Hey, haha, hvor er det sjovt, var. Kræfter mig ikke teleporter ind for mig, så teleporter mig væk, når jeg kigger væk. Ved du hvad, jeg tror, han synes, det er sjovt. Så sidder du bare og spiller computer ved sådan af. Så spiller noget Minecraft. Du klikker på blokspillet. Ja, det er blokspillet. Hvorfor kalder du det det? Fordi det er awesome at kalde det for blokspil. Er det alle blocks? Er det et spil? Fuck dig. Hvorfor er det så langsomt? Jeg prøvede faktisk at løbe 6 sæder igen, mand. Oh my god. Nå. Det var episode 2. Ja. Ha' det rigtig godt. Vi skal have hævn. Ha' det rigtig godt. 6 sæder. Det er fandme godt. Vi ses. Vi ses YouTube. Ha' det rigtig, rigtig, rigtig godt. Hej.